Morten Duncan, I ligger et kæmpe tryk på OB her i slutfasen på dødbold. Der har faktisk spillet en fantastisk anden halvleg, og jeg tror, I får lagt enormt tryk på dem. 0-0 står der længe, og i hvad er det, lukketid nærmest, får du lige kvæst den ind. Hvordan føles det? Det er selvfølgelig fedt. Jeg synes, jeg faktisk specielt i første halvleg, vi spillede rigtig, rigtig godt, og fulgte egentlig meget godt med i anden halvleg, og det var vel vores bedste kamp her i efteråret, så fedt, at vi også fik 3 point ud af det. Prøv at sætte lidt flere ord på den her spillemæssige præstation, du synes, I leverer i dag. Nå, men vi har god omgang af bolden, men vi laver ikke alle de opspilsfejl, vi gjorde i tirsdag, så på den måde var vi sikre på bolden, og det gjorde, at vi havde et forholdsvis godt tryk på dem igennem hele kampen. Alle de her dødbold, I kommer til, hvorfor er de ikke for lidt mere ud af dem i løbet af kampen før til allersidst her? Det er jo nogle gange, er der også lidt tilfældigheder, der den danser et par gange inden foran. Vi var egentlig farlige på dem mange af gangene, men vi manglede måske lige det sidste. Men så længe man får det, så skal det lige meget om det i 93 eller hvornår det er.